I den her video viser dig, hvordan du laver en bubble fruit tea med jasmin grøn te. Så det du skal bruge, det er noget grøn te, jasmin te, kogt og lagt i 7 minutter. Putter i en shaker. Sådan der. Og så tager du sådan noget frugtsup, det kunne være hvad som helst. I den her video har jeg brugt jordbær. Så cirka 1-5. Så en portion frugtsup til 5 te. Og så tager vi til isterninger og putter i. Sådan der. På med låget, og så shaker vi cirka 20 sekunder. Så tager vi så et krus. Og putter de her super lækre frugtperle i, og vi har valgt jordbær. Og den anden, det var også en jordbær. Men det kunne i princippet også godt bruge en anden type bobeperle i en anden farve, for at give dig lidt spil i farven. Men en god ske her på den. Og så tager vi vores frugtte, hælder i. Så. Og så tager vi vores låg, hvis vi lige kan finde det. På med låget. Og rød på rød på rød. Og så sugerøret i. Skal vi lige prøve at se, hvordan det smager? Hold da op. Super forfriskende. Masser af frugtsmag. Passer super godt med vejret om sommeren, så den er lidt anderledes end en mælkete. Den her, den er mere frugtagtig, mere, hvad kan man sige, den er ikke så tyk og fed i smagen. Super forfriskende, og kan helt sikkert anbefales til alle dem, der har lyst til at lave bubble tea i eget hjem. Så tak for den her gang.